Jan Vingård, et nederlag på 2-5 på eget græs. En ufattelig træls dag på her i Middelfart. Hvad er det for nogle følelser, der går gennem kroppen lige nu? Jamen, det er selvfølgelig mega skuffende. Altså, det er jo voldsomt, at vi kan krakelere sådan defensivt, og så langt hen ad vejen med på så simpel en måde, ikke? Det er frustrerende, når vi også på en dag producerer chancer nok til at kunne gøre tingene til egen fordel, kvæg at hvis vi havde kunne lukke det af bagud, det lykkedes ikke i dag, og derfor så var det et defensivt kollaps. Vi har ellers chancerne til det, både i første og anden halvleg. Det er jo nemt nok at sige, at forsvaret de lader nogle mål gå ind, men vi scorer selvfølgelig heller ikke de mål, vi skal i dag. Nej, men altså, jeg vil vende om og så sige, at vi kan ikke vinde en fodboldkamp, hvis vi lader 6 eller 5 eller det mere mål gå ind. Altså, det er jo en jagt hele tiden, og det er jo det, der er problemet. Altså, som fodboldhold, der spiller man til 0 så længe som overhovedet muligt, og indkasserer et enkelt mål, og det kan man komme tilbage fra, når det bliver 2 og 4 og 5 mål, så mange mål kan man simpelthen ikke lave, når man er bagud, og derfor så handler det om, at vi slet ikke får bremset deres offensiv i de perioder og laver en masse fejl, som gør, at de kan score nogle forholdsvis nemme mål. Det var ikke OK i dag. Nu har vi ikke fået de 3 point siden premieren, men det er selvfølgelig langt fra slut, og der er rigtig mange kampe endnu. Hvad skal vi gøre bedre? Hvad skal der ske den uge her op til HIK næste weekend? Ja, men der er ingen tvivl om, at nu skal vi jo lige fordøje den her hen over weekenden, og så må vi lige sætte os sammen og så snakke den her kamp igennem på mandag, og så er der ikke andet for, så må vi op på hesten igen. Det er på træningsbanen, vi skal gøre forskellen og til at starte med, og så må vi mande os op til at spille en kamp igen i den sidste i grundspil mod HIK på lørdag, og det er det arbejde, der står foran os nu her i løbet af ugen. Tak for det, Vingård.